Hej og velkommen til. I dag der skal vi ind i noget creative, fordi jeg har fundet et map, som så virkelig, virkelig, virkelig fedt ud. Der er nogen, der har været at bygge sådan noget fra det allerførste Pokémon-spil ind i creative. Så vil sige Pokémon Red and Blue, tror jeg det hedder. Lad os lave nogle andre, der er det der Let's Go Pikachu Eevee nu, som også er baseret på det. Jeg tror måske dermed, han har det fra. Problemet er bare, at det er fransk, og alt tekst står på fransk. Så jeg har hentet en app, bare en Google Translate-app, hvor man burde kunne scanne tekst og så oversætte det. Fordi jeg har ikke haft fransk nogensinde, aldrig, så jeg kan ikke fransk overhovedet. Jeg håber, det var en engelsk version af den app, men det kunne jeg ikke finde. Så vi må prøve det her, og så må jeg lige oversætte ved hjælp af en app, forhåbentlig. Jeg var simpelthen nødt til at prøve det. Jeg har ikke prøvet det nu selvfølgelig, men det skal vi. Vi skal ind i creative her. Det var ikke creative. Der. Sådan der. Og så håber det bliver godt. Det håber jeg altså. På måske tage en rygsæk på. Plejer Ash ikke altid en rygsæk på. Nå, han har ingen. Jo. Ja, det er jeg nødt til. Det skal være ordentligt. Det skal det altså. Så jeg skal få en rygsæk på. Det vil jeg gøre, jeg ligner mere end medic. Men det er sgu lige meget. Så skal jeg lige læse det put. Delaventura Pokémon Fondilem eller andet. Det, ja, jeg har ingen idé om noget af det betyder. Pokémon. Okay. Starter simpelthen på værelset her. Jeg står bare hvad det er. Det er noget der har lavet musikken, tror jeg. Charger lidt Pokédex. Nå, men Pokédex. Kan man gå ind den? Wait, what? Okay, så vi starter game, så prøver vi lige at se på det hele. Og vi starter et andet sted. Nej, det skulle måske lige... Nå. Se, det ved vi ikke lige, hvad det betyder. Okay. Noget med en Pokémon Legendary. Så vi ser lige her, virker det her. Okay, jeg skal fange en Legendary Pokémon, og så er der sådan noget tekst, man ikke lige kan læse. Det er lidt uheldigt. Men det virker faktisk. Okay. Her skulle en professor... Åh, det er Bulbasaur, det der. Ej. Åh, for søren, så er der mere tekst. Åh, nej. Okay, der er meget tekst. Hvad fanden? Efter lidt, det er ikke det nemmeste med den app der, men det fungerer da lidt. Der står, at man kan åbne for en Pokédex, hvis man trykker på mappet. Så er der en Pokédex her, med Pokédonger. Hvad fanden snakker jeg om? Som man sådan skal finde, eller måske, ja, jeg ved ikke, hvad det er. Bulbizarre, det åbner Bulbasaur på fransk. Det vidste jeg ikke. Så får man nogle penge. Jeg vil have flere penge, tak. Jeg tager en lille masse penge her. Det er yes. Og nogle Pokéballs, eller hvad? Hvordan får jeg dem? Har jeg dem? Okay. Nu er det værd at købe Pokéballs med dem. Vi sådan. Er jeg grådig nu? Nej. Jeg lige prøve at se. Kan man se? Det her, det er jo... Poliwrath hedder den. Poliwrath. Oh my god. Ej, hvor fedt. Prøv at se, det er en Labrash, der er lavet derovre. Og hvad er det derovre? Det er en Snorlax, der ligger på broen. Ej, hvor fedt kan man... Nå, man kan ikke fiske. Okay. Nå, lad os lige se. Jeg tror ikke, vi skal så vel. Arena. Er det en Pokémon gym? Kan man komme ind? Nej. Man skal fange en legendary Pokémon, før man kan komme derind. Ah, okay. Hvorfor er alle husene lukket? Det der er det noget træls noget, synes jeg. Der vil jeg da bare gerne lige ind. Hvad er det her? Det er et Pokémon Center. Ej, hvor fedt. Vi skruer lidt ned for det. Ja, det er fint det der. Okay. Der er en Chansey. Og man kan ikke nå med de her, eller hvad? Åben PC'en. Gå ud fra. Wait, der skete noget. Der sker et eller andet, men hvad sker der? Ah, okay, det er sådan, der kommer hver gang. Okay, skide godt. Du. Men jeg synes ikke, jeg kan ind i nogle huse, eller hvad? Nej, jeg kan ikke bryde ind. Okay. Et Pokémart. Sådan en indkøbscenter. Kan jeg så købe... Der er en Magnemite. Hej. Kan jeg købe her? Jeg køber Pokéballs. Lad det, som er cool. I like it. Nej, det kan jeg ikke. Skal lige... Så, nej, sådan. Nu har den af flere øjet. Okay. Hvad kan jeg så fange? Kan jeg fange noget her? Kan jeg fange en Bulbasaur? Nej. Kan jeg fange dig? Nej. Kan jeg fange dig? Wait. Det er noget, jeg så ikke lige oversætte det der. Det er lidt uheldigt. Den her vej måske. Skal vi prøve at gå ud i vandet? Kan man det?
Hvad kan man rundt? Nej, okay, det kan man ikke. Nå, okay. Det kunne være lidt nemmere, hvis jeg kunne forstå fransk. Så kunne jeg sådan hurtigt oversætte det hele. Nu var lidt flere mønter, fordi jeg er grådig. Men altså, som I kan se, det har gjort meget ud af det. Altså, man kan godt se, at det er Pokémon. Det er sgu fedt lavet. Der er et Pokémon! Der er en Weedle! Kan jeg fange dig? Wait. Nå, så så får jeg dem i min Pokédex, fordi jeg har fanget dem. En Golbin. Den er faktisk ikke fra Janet, men det er lige meget. Ja, kan jeg... Nej, det er så mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, hvis jeg kan have ud og lige poppe en Pokémon frem. Det kunne det godt være. Og en Caterpie. En Chenipan hedder den simpelthen. Nå, det er det, den siger. Det er, når jeg fanger... okay. Så jeg skal simpelthen fange alle Pokémon'er. Okay. En Tangela. Det er rigtig pinligt, at der er en navn, jeg ikke kan. Fordi jeg er faktisk en ultra-Pokémon-nørd. Altså, jeg har spillet alle spillene, tror jeg. Det er sådan noget, jeg lavede i folkeskolen, når jeg sad og kedede mig, når man begyndte at bruge computer. Så der var sådan en emulator, så jeg kunne sidde og spille Gameboy-spil på computeren, og så sad jeg bare stenet Pokémon. Ja, det er måske ikke så smart at gøre, men altså, det var da sjovere, når jeg sidder her i historie, eller fanden man nu havde. Polpas, så den har jeg ikke fanget endnu. Skal jeg gøre det? Det kan godt være, jeg skal fange den Apom. Kapuman. Kapuman. Okay, det er nogle mærkelige navne, de har på fransk. Prøv ligesom, jeg kan... Prøv ikke at fange Bulbasaur. Det kan godt være, jeg ikke kan fange den, fordi den hører til professoren derovre. Fange dig. Nej, jeg kunne ikke fange ham der. Okay. Så det er ikke nogen, der man skal have. Hvad så søger jeg ind i Pokémon Center nu? Sikkert... Ja, hvilken vil den der kunne være? Det kunne sikkert være Mew. Eller Mewtwo. Eller sådan en et godt bud, tænker jeg. Kan jeg åbne PC nu? Næh. Kan jeg fange Chansey? Ja, okay. Jeg kunne håbe, vi bare skal sådan lidt rundt omkring. Det kan være, jeg kan fange en Bulbasaur i det åbne, selvfølgelig. Det kan være ham, der ikke tæller. Norlax! Wait, var det ham, der var? Næh. Det var der ikke en på broen. Jeg skal huske at kigge efter. Der er ikke også en Norlax der. Ronflex hedder han simpelthen på fransk. Det er nok overhovedet ikke sådan, det skal udtales, men altså. Hvordan Apom mere her? Hvad så med den store tyk, der ligger her? Åh, der er en Lapras. Skal jeg fange den? Kan jeg ikke kaste vel? Når der er en barriere her. Det når jeg ikke overlæser til det der, tror jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Det er pisse sammen noget heldigt. Hvad står der? Okay, så stopper vi skal vække den. Hvad er så kaster en pokeball på den? Okay, Snorlax sover, find en vej, står der. Jeg kan ikke fange nogen af dem der endnu. Så jeg skal... Altså i spillene, der skal man jo bruge en poke. Der er en Oddis også. Ej, der har jeg ikke fanget. Ui. Mystab... Yes, okay. Altså i spillene skal man bruge en pokeflute, som den hedder. Som er sådan en fløjte, som der gør, at den vækker sig. Det kan også være, at jeg bare skal snakke med hans kæreste over. Ej. Du har ikke et eller andet, eventuelt vel? Nej, heller ikke. Heller ikke der, nej. Se, hvor sød den ser sådan dog bange ud, den der. Så den er måske ikke så sød. Men de andre er altså ret søde. Hvad er det der, den er lavet? Er det kasser? Og så fødderne, det er... Det er sgu ikke æble. Det er æbler. Ja, det er æbler. What the fuck? Okay. Kreativt. Nå, okay. Vi prøver at gå tilbage til byen. Der må være nogen, der ved noget om... Hvordan så er for ham, der er vågnet. Vågnet skide godt. Dansk, det er rigtig godt til. Får ham vækket. Ej, kan jeg købe en sådan fløjte her eventuelt? Måske. Det kunne da være super duper. Her, nej. Der er ikke et eller andet på hylderne. Der er nogen, der lige sælger en fløjte. Hvad er den lavet af? Skraldespand. Ja. Og det er så sjovt at kigge på. Nå, hatte. Det er jo ikke lige det, jeg lavede efter. Det er jo sådan mere en fløjte. Det har jeg ikke noget af. Nej, okay. Så prøver vi et andet sted. Der er sikkert noget ud i skoven. Eller hvad? Der må være en grund til, at den her vej er her. Hvis man ikke skal den vej. Det er sådan rundt om. Okay, man kan se mappet. Jeg går ud fra, at det betyder skov. For det gør nok ikke. Kan du ikke sige noget til din ven? Det er bare... Okay, det er ikke noget. Jeg kan ikke græsset. Altså, hvis jeg var en... Fløjte. Der! Ja. Der ligger den sgu da. Er han så vågen nu, eller hvad? Det kan være, jeg skal kaste en pokeball på mig nu.
Nå, det skulle jeg ikke. Hvad skal jeg så? Nej, skal jeg bare hente ham? Ja da! Okay, så er der en Psyduck der. Hvad er det her? Den kan ikke... Nej, okay. Så er der en Krabby eller en King. Det må være en Krab... Nej, nah, Krabby eller King. Jo, Krabby, okay. Så er der en Lapras derude. Ja. Er der andet i vandet? Nej. En Voltorb? Ja. Den hedder faktisk det samme på... på fransk. Så er der et hus. Hvad er det der? Det er Mareep. Kan den kan ikke fange, eller hvad? Nej, eller andet... Nå, det er bare, nå, det er bare et æble. Hej. Åh, nej, nu skal jeg se her. Yes. Der er det vel lige... Der er det vel lige... Skal i gang med appen igen her. Det er... Yes. Okay, det er noget med, at der, altså, det bugger lidt, fordi der er sådan to tekster over anden, så jeg kan ikke rigtig scanne. Hvad er det der? Er det for en sejlagt, den har jeg? Nå, men det er noget med, at der er en eller anden, der er løbet væk. Som jeg går ud fra, det er måske sådan en her. Hvad med en, Chinchao, hedder den det? Der kan jeg heller ikke fange. Lapras har jeg. Nå. Okay, men der er noget, der er forsvundet. The Farmers, Watu Out, som jeg måske går ud fra, at det er sådan Mareep, eller hvad? Det skal være, det ikke er det. Vi går bare videre, så finder vi nok. Vi finder nok ud af noget. Og i derovre? Nej. Er det måske her, de er forsvundet fra de andre? Jeg kan ikke lige fange nogen af. Nej, det kan jeg ikke. Nej, de har endda skidt. Odis havde jeg fanget på det andet sted, havde jeg ikke? Jo. Der er en Phantom. Bruschelum. Er der andet spændende ude i skoven? Kan vi, se, vi kan lige se Pokédexen indtil videre. Ja, vi mangler lidt endnu. Kan jeg gå af? Næh. Så det er bare sådan et spøgelseshus, man ikke kan gå ind i. Det er selvfølgelig træls. Der vil jeg gerne lige have været ind. Hvor er den forsvundet? Vatuaut? Det er jo spørgsmålet. Det kunne jeg altså kunne finde ud af, hvad Vatuaut det var. Det tænkte jeg var pænt. Det er en Diglett. Der kan jeg ikke fange, eller hvad? Nå, okay. Jeg gør sådan en Tangela og chiller derop. Hvad er det der herovre? Det er en Magnemite. Kan jeg fange dig? Dig kan jeg fange. Må jeg kunne... der er blokket her. Åh, nej. Det er en grotte, men der kan jeg ikke... Der skal jeg nok gøre et eller andet med ham der, så jeg kan komme derind. Hvilket god mening. Der er en Gyarados. Åh, den er død. Leviator. Og en Chinchou havde allerede... Nej. Den anden kan selvfølgelig ikke blive fanget, det er rigtigt. Changel chiller deroppe har jeg også allerede. Ja. Og der er noget parkour her, tror jeg. Wow. Kan jeg hoppe oven på dig? Ej, det synes jeg da er lidt synd. Nå. Og der, ja. Og kan jeg stå oven på den der? Det ved jeg ikke. Og vi går bare sådan der. Og der. Og der. Okay. Jeg er god, mand. Der er den sgu da. Hej. Har du lige fundet nogle bær? Bottom, bottom. Okay. Så er han sikkert pishammerne glad, fordi jeg lige har hjulpet ham. Massi, det betyder tak. Det ved jeg. Og resten, det fatter altså ingenting af. Så det oversætter vi lige. Tak for vi nøglerne til den der mansion derovre, som herovre. Så der skal vi faktisk ind. Og så der finder vi vel noget, som vi kan smadre stenene. Og hvad skal vi så? Så skal vi fange Pokémon derinde gået fra. Og så skal vi ind i arenaen. Hvad er kaskaden? Og det var der, hvor jeg gav det. Okay. Det er din der. Altså, jeg kunne ikke forstå, at vi ikke skulle herind. Og det var lavet så meget ud af det her. Så er der noget tekst igen deroppe. Det skal lige oversættes hurtigt. Vi skal finde 6 unknown. Ja, det er bare dem der. Nej, det var ikke en af dem. Det var bare... Okay, altså... Ja, okay, det er nogen. Okay. Vi skal finde 6 af dem her. Jeg fanger dig også. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Det er faktisk overvejet. Det er nok ikke nogen af jer, der kender til sådan noget. Men jeg er en stor Pokémon-nørd. Så jeg overvejer at få skrevet kønne med de her unknowns på mit ben. Det ved jeg ikke, om jeg får gjort. Men altså, jeg overvejer det stærkt. Det kunne være lidt fedt. Vi skal lige op til ham her også. Wow. Det var ikke særlig godt. Hej.
den har jeg har identificeret den der nu. Og så skal vi sikkert heroppe også. Er der sikkert en herinde? Nej, jo, det er der. Det er et F, tror jeg. Skriver det et eller andet? F-A. Så var der et... Ja, det kan vi lige meget. Det kan vi lige meget. Og så skal vi derop til O'et. Og der. Sådan der. Hvad sker der så? Gør du noget nu? Næh. Skal man så bare ud igen? Er jeg done nu? Ej, det vil da ikke give mening. Gør det. Åh, der skete noget med eksplosionen over i grotten. Okay. Det forstod jeg. Altså, boldbesår har vi jo set, men kan ikke fange den. Rochelum. Hvad er det for en? Det ved jeg sgu ikke. Nå. Hvad har vi herinde så? Der er en Onyx. Det kan jeg da i hvert fald sige. Ej. Er det et legendarisk Pokémon, det der? Ej, det er ikke en legendarisk Pokémon. En Dugtrio og Diglett. Kan jeg ikke stadig... Han har jeg fanget en gang. Har jeg fanget... Nej, det var da ikke en legendarisk Pokémon, det der. Hvad er det med de her Pokémon? Er det bare fordi... Bare sådan pynt, de ligger rundt omkring, eller hvad? Det giver en fin nok mening. Ja, okay, det var ikke en legendarisk Pokémon. Men hvor er den legendariske Pokémon derhen? Ja, kan man løbe herhen? First try! Det er simpelthen en Jirachi! Okay, det er ikke lige regnet med, du den, du er. Sådan! Nu skal jeg hen til arenaen der. Men jeg mangler jo stadig nogle Pokémoner. Oh. Okay, så plukker han lige sin support greater code. Det er faktisk fair nok, for det er faktisk meget godt lavet, den map her. Jeg kan sådan forstå hele ud over det franske sprog, men altså... Ellers så forstår jeg da sådan referencerne til det hele. What? Okay, jeg fanger hans... hans Vatout. Okay. Og jeg ikke fanget den, står der ikke som. Jeg har bare set den. Okay, fair nok. Jeg har faktisk et spørgsmål. Det er nok ikke mange af jer, sådan rigtig... Der er nok ikke mange af jer, sådan går op i Pokémon overhovedet. Men hvis I gør, hvad er jeres Pokémon? Jeg ved faktisk ikke, hvad for en er min. Jeg har lige haft sådan en favorit. Der er mange, jeg godt kan lide, men altså... Hvis jeg sådan skulle vælge, jeg synes, det er den sødeste, så er det Wooper. Det er sådan en lille døben. Men den er ikke særlig god. Vi skal lige heal vores Pokémon'er. Det giver faktisk god mening. Så de er klar til kamp. Så vi går da bare lige ind her. Og så er der musik. Det ved jeg så ikke lige, hvad det betyder. Talk to the farmer. Hvorfor skal jeg nu det? De løber bare ham rundt omkring, frem og tilbage hele tiden, eller hvad? Nå, men så kommer vi over sammen. Så lyver de bare for mig. Nå, nu... Nå, okay, den er åben nu. Nå, for søren. Jeg drager ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémon fanger jeg. Min vilje er af stål. Pokémon. Okay, den fortsætter bare for alle. Kan jeg fange ham? Nej, det kan jeg ikke. Da-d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 a. Gotta catch them all. That was my destiny, Pokémon. Ja, okay, skide godt. Vi Pokémon, vi hvad er det her? Nå, så kan man få musik en gang igen. Selvom I nok godt vil høre min smukke sangstemme igen, så tror jeg simpelthen, at det dropper vi lige. Ja, det var faktisk... Altså, det er jo ikke sådan, der var sådan, der skete så meget i det map, men altså, det var virkelig godt lavet. Alle Pokémonerne, og jeg kan se, hvad alle sammen er for nogen, og de ser her døb ud, og de ser her cute ud. Og kan jeg komme op på Charizard her? Kan jeg lige komme herop? Lige herop? Åh, det kan jeg godt. Hehe. Hvad er det, han har brugt som øjne her? Det er nogle diamanter, eller noget? Det er ikke noget, jeg kan genkende. Nå. Det var simpelthen det fra den her Pokémon-video. Jeg ved ikke, om det er noget, I sådan tager super godt imod, fordi jeg tror ikke, der er så mange af det godt Pokémon som mig. Men jeg synes, jeg har lyst til at spille det, fordi jeg synes, det var mega fedt. Og jeg har set det for lang tid siden. Eller det har været sådan en måned siden nu, tror jeg. Men
det der med det på fransk. Jeg vidste ikke lige, at jeg kunne bruge sådan en scanner, Google Translate ting. Det giver faktisk rigtig god mening, at det er en ting nu, fordi teknologi, det er sgu da så avanceret nu. Så ja. Ja, ja. Det, ja. Hvis du kunne lide en video, smid meget gerne like, og eventuelt skriv ned i kommentaren, hvis jeg er til andre creative maps, jeg skal spille. Det kan både være noget escape, noget adventure, Defron, hvad er det ellers? Minigames? I don't know. Det, I skal bare lige skrive også, hvad det er, at sådan, der er i mappet, sådan jeg, ja, sådan jeg har en idé om, hvad det er jo ind til. Men ja, som sagt, hvis du kan lide videoen, smid meget gerne like og abonner på kanalen. Og så indtil næste gang, kan I have det rigtig, rigtig, rigtig godt.